Vi skal i gang med Kometprisen. Vores nyindstiftede pris. Kometprisen gives til en... Kometprisen gives til en yngre virksomhed, der med afsæt i FN's verdensmål og et skalerbart forretningskoncept demonstrerer exceptionel vækst. Og der har vi haft nogen til at hjælpe os, både med at finde de fem nominerede virksomheder, men også i sidste ende at udpege, hvem er vinderne. Og det er Jesper Schack for Self, Hans-Jørgen Zachariasen for Danske Bank, Mark Thorning for Fiktiv, Christian Svane Christiansen fra EU, og så undertegnet. Og før jeg nu kalder de fem virksomheder op, så må jeg heldigvis sørge, hvor er Henrik Avnkær henne? Det er godt. Tror du, du skal hjælpe mig lige om lidt? Henrik, det er min chef. Han er formand for Vækstrådet, så ham skal jeg holde styr på. Nå. Når jeg nu gennemgår de fem virksomheder, så vil jeg gerne, at efterhånden som jeg gennemgår, at der er en repræsentant for hver af de fem virksomheder, som rejser sig og kommer op til mig på scenen. Er det en aftale? Godt. Lad os gå i gang. De nominerede virksomheder er Easy Robotics. Easy Robotics fremstiller, sælger enkle og unikke automatiseringsløsninger, der gør det nemt at bruge robotter i produktions- og logistikvirksomheder. Det næste, vi gerne vil se på scenen her, det er Banke. Det ser ud, som om vi er blevet svigtet. Men Banke laver batterielektriske energisystemer til renovationsbiler. Man kan sige, at de gør renovationsbiler energieffektive, grønne og støjsvage. Den tredje virksomhed, det er Better Energy. Better Energy Solutions projekterer, leverer og drifter solenergiparker, eller som de selv ligesom siger på bredt vestjysk, power the world with unlimited and affordable green energy. Den fjerde virksomhed, vi vil se herop, det er Swipbox. Innovative infrastrukturløsninger for distributører, detailhandel og forbrugere. Eller som de selv siger det, intuitive and convenient first and last mile logistics, det lige er fandme godt. Ja. Det er i hvert fald fundet på jeres hjemmeside. Den sidste virksomhed, jeg vil se herop, det er Speed Admin. Speed Admin laver administrationsløsninger til musikskoler. Det er løsninger, der forenkler planlægning, undervisning, registrering og økonomistyring. Nå. Så tror jeg ikke, at jeg kan trække den så meget længere. Om vinderen, sagde dommerne, har gjort FN's verdensmål til omdrejningspunkt for virksomheden, har fundet en nyskabende og skalerbar forretningsmodel, har demonstreret exceptionel vækst, har skabt mange nye arbejdspladser i Sønderborg, er born global med installationer i 62 lande worldwide. Vinderen er Swipbox.